og sætter dig ind i stolen. Lukker det igen. Nej, ikke nu. Og jeg skal sige det. Chance på ikke. Jeg beslutter at blive 23 i år, og derfor holder jeg en mindre kom sammen, som vi nu ser på billederne på glemt af, og møder nogle mennesker, som jeg har inviteret til min 23 års fødselsdag. Her har vi min gode ven, Mike DeGuas, som har besluttet at fejre min 23 års fødselsdag med mig. Ja. Jeg havde forestillet mig, at vi skulle se filmen fra sidste år, men vi ligger hårdt ud med toeren af Jørgens fødselsdag. Hallo, hallo, hallo. Vi sikrer os også en smag af. Vil du være venlig lige at sige på os? Og jeg vil ikke have det lyset. Kom op, jeg skal bare have det lyset. Sluk lyset. Man kan ikke se det, hvis der er meget, hvis der er noget lys på. Hvis du ser meget lys på. Så snak dog, mand. Rigtig baske. Åsa, hvor kan fiskene være henne? Ja, Mikkel, den holder Hvad ikke. gik der galt? Manuskriptet er simpelthen for dårligt. Det er dig, der spiller for dårligt, Marcel. Du har ikke set akvariet, når du kommer ind. Instruktøren er dårlig, ikke? Og det er klart, at instruktøren er nummer 1 i en filmproduktion, ikke? Og desforuden, så kan du stadigvæk se Nogle fisk. Så du skal ikke tro på det, Mikkel. Det var bare en film. Det er ikke rigtigt. Han spiste dem ikke rigtigt. Det var kun for skæg. Og roligt med. Jeg var også lige ved at blive nervøs. Godt, du spiller nogle penge. Du har tænkt noget inden for Hollywood, Leila? Du har tænkt noget inden for Hollywood? Det er godt, Mikkel prøver at filme. Jeg kunne så godt tænke mig noget i Hollywood. Super. Nummer 7. Mike, store kameramand. Søn er endnu større. Har du noget at sige til kameraet? Hvad skulle jeg sige til kameraet? Smid til fotografen. Hvad tandpasta bruger du? Colgate. Colgate. Hvorfor er det løve stjerne? Det der film. Den hedder Synøve. Velkommen til Synøve. I dag handler det om Jørgens fødselsdag. Har vi lukket?
holder filmen nu. Overtag den forkerte vej. Den optager. Og Jonathan, det gør jeg ikke. Politikerne, de snakker, og de gør ikke en skid ved det. De snakker kun. De snakker. Det er politikerne, der er skyld i, at vi lever, som vi gør nu. Ja, de siger tak til Thijs. Det er skarpt. Ja, den er skarp, ikke? Det er politikerne. Yes, det gennemfører selvfølgelig. Prøv at høre, det er noget, Jeg hæver 5, så får de det. det er kæft, mand. Prøv at høre, det er noget nu. Ja, Wow. Ja, vi tager lige en hurtig runde herude i køkkenet. Pizzaen. Delicious. Og der er stadig mere tilbage. Ja, Fotografen. Og vi siger tak. Slukker lige på skærmen. prøv at høre, Jonathan. Vi bruger Jonathans øje. Synes jeg lavede en meget god type. Kun Oscar for bedste kameraføring. Nej, det er sgu bedste kvindelige hovedrolle. Det er sgu Jonathans gulvtæppe. Og bedste manuskript. Og bedste... Instruktioner. Bedste birolle. Bedste instruktion. Bedste grafik. Grafik i den grad. Bedste soundtrack. Hvad siger du? Bedste DJ. Og så Synes du, jeg skal ud og danse? Anna? Hvad? Hvad siger du? Giv mig selv ud. Giv mig selv fuldt ud. Ja, det synes jeg, du skal. Hvor er du henne? Dans med Christina. Ja, vi rydder op i morgen. Så midt i Den film, jeg lavede. En kortfilm. Og ikke film dejligt, Mikkel. Jeg ved film. Kort, den var kort, ikke? Det var altså bare ligesom... Den er ikke på nu af slukken. Det var godt bedre. Den var god, men den bliver meget mørkt, ikke? Når det bliver blottet, ikke? Hvor var det? Kan du ikke se det? Det er lidt dejligt. Hvem var skurken? Er der ikke det? Ja, det er godt sådan der. Nej, så kan han på hovedet. Mikkel, kom ud og dans. Prøv at se, der er fuldstændig... Yes,
er skønt. Altså, tequila er livet. Citat Asger Alexander Fosses egen filosofi. Jeg må hente tequila. Tequila, tequila, tequila. Det er faktisk bedre, end at tage det i glas. Mikkel, mand, du spiser nu. Nok. Kan det? You gotta fight for your right to party. No way. You quit smoking tonight's the day. You gotta fight for your right to party. You gotta fight. Cut that hair! What's that noise? Boys, you gotta fight for your right to party. That's what I'm saying. You gotta fight for your right to party. Hvordan smager maden? Godt. Rigtig godt. Hvad er det, I spiser? Pizza. Er det pizza? Thai. Det ser fandme lækkert ud. Hvad siger du, Leila? Thijs! Vil du ikke med pizza? Jo. That's what I said. Ja, eller nej. Hey, Aske, den skulle lige med. Det skulle lige med. Leila, smager min pizza godt? Så kan jeg sige ja, eller så kan jeg sige nej. Han er her. Kom. Er det Mikkel? Mikkel. Mike the Grass. Mike the Grass.
en tequila. En tequila skal nydes. Livet er skønt. Tequila er skønt. Det vil sige, at alt er skønt. Skål. Hvad laver du der, Johan? Jeg sidder og laver danskvand. Danskvand? Er det ikke tequila? Tequila, tequila, tequila. Pas på! Ja, så min hånd der. Aske, den er fuld, og den er fuld. Giv mig den ene, ikke? Too bad, Massey scratched. Mads, hvad har du at sige til det her? Hvad er det, der er sket her? Hvad er det, der er sket her? Hvad er det for en form for oversvømmelse? En oversvømmelse. Hvem har gjort det? Godt spørgsmål. Bare kunne svare på det. I wish I had the answer, but... You don't know. Hvad siger du, Joachim? Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg sad i sofaen og... Hvor sad du henne? Jeg sad lige her... Fortæl mig, hvad der skete. Jeg sidder her... Alarm 112. Hvad skete der? Jeg sad her, hvor Mads han sad. Lige pludselig midt det hele var det rene Kuwait. Der var simpelthen bare... Hvad skal du kalde det? Brændstof ud over det hele. Det var det hele, der gik i stykker på en stor seng. Altså, nu synes jeg meget, at vi tager den med ro og... Jamen, hvem var det, der gjorde det? Hvad var det, der skete? Jeg ved det ikke. Det er jo forfærdeligt at se. Der er oversvømmelse, der er oversvømmelse. Hvad var det, der skete? Det var en stol. En stol, der væltede. En stol, der stod i vejen med Masses gågang. Hvem reddede det? Hvem reddede det? Ingen. Det var der var ingen, der reddede det. Der var ingen, der reddede det, fordi de er totalt i kage. Okay. Jo, hvad var det, der skete? Ikke noget som helst. Mads redder alt. Der var olie. Tyk lorteolie ud over det hele, og har så ulækkert nu. Væk med kameraet. Jeg optager ikke. Aske, vil der et sidste billede, inden jeg går herind?
jeg har ulækkert og har alting. Fotograf. Bare du bryder op. Er nogen fotograf? Okay, Jean. Jean. Jeg er ked af at forstyrre dig midt i din sang. Hvad var det, der skete? Så du, hvad det var, der skete? Der er en masse tumult og en masse rod. Hvad var det, der skete? Folk er blevet spredt til. Du er ny her. Altså, vi andre har været her i lang tid. Hvad var det, der skete? Hvad var det, der skete? Du vil ikke rigtig svare på det. Du kan ikke svare på det. Ikke helt. Okay. Fjern din hånd. Alright. Mike the Grass. See ya. Så I, hvad det var, der skete derinde? Nej. Lukas, så du noget? Nej. Tror jeg har hørt. Nej, du gjorde ej. Undskyld, jeg spørger, men nu er vi her midt i en afslør. Er der spørgsmål om bestikkelse her, siden du sidder for en... Nej, det drejer Du må ikke sige noget. Er du i virkeligheden et vigtigt emne her nu? Det drejer sig om... Nej, det drejer sig om... Pyha, det drejer sig om... Nej, det drejer sig om... Fy, jeg vil ikke blive filmet. Det drejer sig om... Det drejer sig om en bord, der er væltet. Må jeg få en tår? Nej, det drejer sig om... Det drejer sig faktisk om en tår. Det her, det drejer... Lukas, vil du have en tår? Jeg har. Ind gennem kameraet. Hvad har I fået noget opdagelse? Det kan jeg slet ikke finde. Fordelen med sådan en handicam her. Jeg skal ikke står der ingen færdig og siger, at hun Hun ikke skal i kiosk. Jeg skal ikke i den der dør i for gammel kamera alligevel. Og her bare hun tager sin tryllestav og siger, You are doomed, and you are not doomed. hvad sker der med? Det ved jeg ikke. Jo, mig. Jeg er doomed. Jeg har 10 bulber tilbage. Og en lotto plus 500.000. En lotto er der inklusiv 500.000. En hver, der krasser, får der 500.000. Så hvad er det, du filmer af? Det siger hun. Det er bare ikke her sammen. Og så er jeg på. Du er på. Og det kan bruges til bevis om 10 år, hvor jeg er blevet totalt samfundslæberne og politikerne synes at mene, at vi kan godt Den har vi allerede. Jeg mener, ej, så filmer jeg lidt. Lige nu, der ligger vi vildt op til det. Ja, men den er helt gal. Okay, Jeg ved ikke, om den filmer. Jo, den lyser. Sådan mission. Lukas, politikerne. Lukas, lad os lige høre om politikerne. Lad os lige høre om Candy, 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 let you go. Den er
Tal til mig. Vi har en ny gæst her. Og du hedder Sofie. Du er Annas søster. Ja, Passer det? og det passer. Jo, og så tror jeg ikke, vi har mere at sige herinde. Og nu går I wanna be your dog. Well, it's 1969, okay? Another year for me, alright. I wanna be your dog. Like an innocent lamb, oh, I can never show my face. Det er helt nyt. Er det? Er det? Are you talking to me? I don't see anybody else in this room. Are you You don't! me? Så er jeg slet ikke, så kan I se, hvad jeg laver. Jeg er i gang med at tilberede en fisk. Du kan ikke lide oliven. Kan I ikke blive ved med at stoppe midt i det nummer, vi hører, det er skide godt. Det er virkelig fedt. Hvad med at sætte... Det lugter bare så godt.
sæt dig. Jeg får lige alt med os, drengen her. Lad os se, hvor sød han er. Okay. Prøv at se, hvor streng hun er. Hun gider ikke at tage bølgen, når den er der. Og hvem er høj i munden? Jeg er både fyldet op på den, der gør en beta. Fjern hånden. Den er beta, kan du også. Ja, det er godt. Og selvfølgelig. Du går. Fordi jeg har det. Hvornår er den færdig, Martin? Jeg tror, det er færdig. Nu er den færdig. Har det gået med Er det fyldet eller er det på den, der gør en Marco Bellini krøs og pizza? Kan du lige falde for mig? Det er både fyldet og på den, der gør en Marco Bellini pizza krøs, som det skal være. Marco Bellini altid varm, fresh og være super. Gå lidt tættere på den. Prøv at stikke hovedet ned til den. Hovedet ned til den. Men det er alt for meget. Marco Bellini skal altid stå i 2-3 minutter. Køle af. Stik hovedet ned til den. Bare for billedets skyld. Marco Bellini dufter skønt hver gang. Den er rigtig, rigtig god nu. Den er god. Marco Bellini, Nummer 1. Paladini, Finamocci, Aladini.
mine briller.